Omkring 1830 blev de første jernbaner anlagt i verden. Det skete i Manchester-Liverpool-området i England, men herfra bredte de sig i løbet af ganske få årtier, nærmest som en steppebrand ud over resten af England og ud over det meste af Europa. Overalt, hvor jernbanerne kom frem, skabte de både frygt og fascination. Frygt hos nogen for, at de skulle forandre datidens stillestående by- og landssamfund med larmende industrisamfund. Fascination hos andre, der så det frembrusende lokomotiv som selve symbolet på fremskridtet. For nogle få måneder siden udgav min medforfatter Dorte Fogh og jeg denne bog, Frygt og fascination, danske og udenlandske jernbanemalerier fra 1840 til i dag. I denne bog har vi forsøgt at analysere 36 udvalgte malerier af kendte danske og udenlandske malere, med henblik på at finde ud af, hvordan de forholdt sig til den teknologiske udvikling i deres samtid. Ud af de 36 malerier har jeg valgt 5, som jeg vil snakke om i resten af denne forelæsning, og det er kun udenlandske malerier, jeg har valgt. Det første ser vi her. Det er englænderen William Turners berømte Rain, Steam and Speed, altså regn, damp og fart fra 1844. Centralt i billedet har vi netop et lokomotiv, der trækker en række vogne efter sig, og de kommer susende på en ny jernbanebro ud imod beskueren. Til venstre i billedet, og nu kan jeg forstørre lidt, der ser vi en bro af en ældre type, en bro fra 1700-tallet. Den fører over den samme flod som jernbanebroen, og det er faktisk Themsen. På floden ser vi en båd, og inde på bredden ser vi en flok mennesker, en gruppe mennesker, hvor i hvert fald nogen vinker. Hvis vi går over på den anden side af jernbanebroen, ser vi en mand, der er i færd med at pløje sin mark med en hest spændt for plov. Vi går lige tilbage til totalbilledet. Ingen af hverken mennesker eller dyr eller artefakter fremtræder særligt tydeligt. Regnen og disen og tågen skaber en uklar atmosfære, der får os ligesom til at tænke på, at himmel og jord står i et, mens toget kommer rejsende ud imod os. Dette billede blev første gang udstillet i 1844, den 3. maj, på da Royal Academy havde deres årlige udstilling. Der var delte meninger om Turners nye maleri, men en bemærkning er blevet stående lige siden. Det var en kendt anmelder, der hed William Makepeace Thackeray. Han sluttede sin anmeldelse af med at skrive, verden har aldrig set et billede som dette. Alle var klar over, alle der så billedet, sagde, det er noget helt nyt, vi ser her. Må ikke de fleste, der ser det her billede for første gang, vil tænke, at det må være en hyldest til fremskridtet, fordi det nok fremstiller et nyt tog på en ny jernbanebro. Husk på, den første jernbane var anlagt kun 14 år før, og den her var kun ganske få år gammel. Så fremskridt i almindelighed, måske endda jernbaneingeniørerne i særdeleshed. Men hvis det nu er tilfældet, hvorfor har Turner så gjort så meget ud af den smukke gamle bro her til venstre? Og hvad betyder de vinkende mennesker på bredden? Manden med ploven? Er det ikke snarere udtryk for en nostalgisk malers længsel efter et forsvundet paradis, end at det er en hyldest til fremskridtet? Det mener mange. De forskere, som har studeret Turners liv og værk seriøst, og i al beskedenhed mig selv også, er uenige i den fortolkning. For det første er der ikke noget mærkeligt i, at Turner maler den gamle bro så smuk, som den er. For den var en smuk bro, og Turner var aldrig ude på at nedgøre det gamle i sine malerier. De vinkende mennesker på bredden trækker i samme retning, fordi efter min opfattelse, så er de simpelthen repræsentanter for den gamle tid, som vinker farvel,
som vinker til den nye damptidsalder, repræsenteret ved lokomotivet og toget på Borg. For det andet synes jeg, der er grund til at hæfte sig ved denne nærmest enorme glorie, vi ser bag ved toget her, som er frembragt af frembrydende solskin og disen og togen. Denne glorie er for mig at se signalerer en ny tids guddommelig fødsel, meget snarere end at det er en nostalgisk tilbageblik. Og endelig for det tredje synes jeg, det er vigtigt at fremhæve, at Turner hele sit liv holdt af at studere videnskab og teknologi, og han omgikkes de fornemmeste repræsentanter for videnskaben og teknologi, kemikeren Davy, fysikeren Faraday, og ikke mindst den jernbaneingeniør, den legendariske jernbaneingeniør, Eisenbach Kingdom Brunel, som havde stået for opførelsen af den jernbanebro her. Derfor er der i mine øjne ikke tvivl om, at det her det er et billede, der hylder det teknologiske fremskridt. Vi hopper nu over Atlanterhavet fra England til USA. Vi hopper næsten 30 år frem i tiden til 1872. Den amerikanske borgerkrig er overstået, og de forenede staters ekspansion mod vest er genoptaget for fuld kraft. Det er i den kontekst, vi skal se det her billede, American Progress, som blev bestilt af en rig forlægger, George Crawford. Og han bestilte en dengang populær maler, John Garst, til at male et maleri, der netop skulle skildre de hvides kolonisering af Vesten. Vi lægger mærke til, at når vi kigger på Garst maleri, at overfladen krummer. Det får os til at tænke på, at vi kigger ind på en del af en globus. Herude i højre side har vi Atlanterhavet. Herude har vi Stillehavet. Så det her det repræsenterer hele det nordamerikanske kontinent. I øst er der lyst og solbeskinnet. I vest er der mørke skyer over Rocky Mountains, og solen er endnu ikke stået op over Stillehavet. I øst ser vi en blomstrende by her med skibe og havne og kirker og skoler og bygninger. I vest er der ikke nogen tegn på den slags civilisation. Men imellem de to andre områder, ser vi, at en vældig folkevandring nærmest fra øst mod vest er i gang. Helt herude i venstre side ser vi en indianerstamme, der er på vild flugt, på vej ud i mørket, ud over billedets kant. En anden indianerstamme ser vi her, og på prærien, den er ligesom samlet til en anden form for rituel dans, men deres stilling er lige så håbløs som de her indianers, for de hvide trænger frem overalt. I forgrunden her er der en gruppe pionerer, som har begivet sig med dødsforagt ind i indianernes territorium på jagt efter rigdomme af en eller anden slags. Men kort bagefter dem kan vi se, at der er en gruppe farmere, der allerede har slået sig ned og begyndt at dyrke jorden. Centralt i billedet har vi et svævende frihedsgudinde. Og frihedsgudinden er et republikansk symbol for både frihed og fremskridt. Lad os først lige bemærke, at her under hende er der en diligence, som vi kender fra westerns. Og den bringer selvfølgelig nogle få passagerer og måske post ud til det vilde vesten. Men bagved rykker selve hovedstyrken frem. Ikke mindre end tre store damplokomotiver med masser af vogne og hundredvis af passagerer er på vej mod vest, hvor de selvfølgelig om kort tid vil grundlægge blomstrende byer, ligesom det for længst er sket over i øst. Så jernbaneteknologien er altså rigt repræsenteret i Garsts maleri. Men det er ikke den eneste teknologi, der er repræsenteret. Vi ser, at frihedsgudinden her udlægger en telegraftråd langs med jernbanen. En ny teknologi, som ovenikøbet jo hørt intimt sammen med jernbaneteknologien, fordi ved hjælp af telegrafbeskeder kunne man sende en hurtig besked fra station til station, og på den måde forebygge ulykken. De to teknologier hørte tæt sammen.
jernbanesystem, telegrafsystemet har fået en meget fin placering i Garsmaleri. Der er én ting mere, der er vigtig, og det er, at vi kan se, at Frihedsgudinden bærer også en bog. Og hvis man kunne se, jeg kan se, der står skolebog. Skolebog. Det er selvfølgelig noget, der skal fortælle beskueren, at skolegang og uddannelse er fundamentet under den hvide civilisation. Det er det, der gør, at denne her kolonisering overhovedet kan finde sted. Der er én ting, som Garst og jo selvfølgelig også Crawford ikke interesserer sig for, eller ikke får kvababelse over, det er indianernes skæbne. En årtusind gammel indianerkultur er på vej til at forsvinde. Og det er der ikke noget mærkeligt i, ifølge deres tankegang, fordi det er repræsenteret jo en underlegen kultur, og den er forudbestemt til nærmest, og den er forudbestemt til at gå under, når den møder en overlegen kultur, som de vides. Crawford skriver sågar et sted, dette land var, før vi kom, kun befolket af lurende indianere og vilde dyr. Så der er ikke noget mystisk i, at de indianerne bliver drevet ud over billedets mørke kant. For det er simpelthen de hvides ret og pligt at udbrede civilisationens velsignelser til hele kontinentet mellem Atlanterhavet og Stillehavet. Det næste maleri er fra Paris. Så vi hopper altså fra det vilde vesten til verdensstaden Paris, men kun 5 år frem i tid, altså til 1877. Det år malede den kendte maler Claude Monet ikke mindre end 8 malerier, alle sammen i og omkring den store nye parisiske banegård Gare Saint-Lazare. Og disse 8 malerier blev udstillet på den 3. impressionistudstilling i 1877. Meningerne var som sædvanligt delte. En kritiker af konservativ observans, Albert Millot, kaldte Monets billeder for noget uforståeligt smøreri. Mens derimod den socialrealistiske forfatter Émile Zola roste Monets billeder til skyerne. Monets malerier, de 8 malerier, er meget forskellige, både med hensyn til motiv og udførelse. Jeg har valgt 2 ud, som jeg vil se på her i det følgende. Det her er det første. Her kan vi se, at maleren har haft sit staffeli inde i banegårdshallen og kigger ud i banegårdsterrænet. Vi ser tagkonstruktionen her, og ude i det fjerne ser vi en bro, der går hen over banesporene. Det er Pont de l'Europe. I mellemgrunden ser vi 2 store lokomotiver og nogle togvogne og en masse passagerer. Læg mærke til, at røgen fra de store lokomotivers skorstene stiger op som optimistiske balloner imod tagkonstruktionen. Men disse store lokomotiver er ikke skildret hverken som fremskridtets beundringsværdige forløbere eller som farlige maskiner, der er ved at ødelægge det Paris, vi kender så godt. Det er at tale om, at det er maskiner, der simpelthen er nødvendige for at få hverdagen til at fungere i Paris. Det er et hverdagsbillede, men et optimistisk af slagsen. Men se så det her billede. Der er staffeliet, malerens staffeli har stået ude på terrænet. Vi kan se, at her har vi faktisk Pont de l'Europe, og vi kigger så ind mod bygningen, stationsbygningen her. Men hvad foregår der egentlig på baneterrænet? Ja, det er ikke så nemt at sige. Der står for eksempel en gruppe personer herinde på terrænet, men hvad er deres funktion? Det er lidt uklart. Vi ser en konstruktion her, det må være et lokomotiv, det kan vi se af den der skorsten, men tydelig er den jo i hvert fald ikke. Der er også nogle gaslygter, og der er nogle linjer på jorden, som formodentlig er brudstykker af skinner, men igen, det er lidt uklart. Det, der står klarest i billedet, det er et stort sort stopskilt lige i midten, og en tværgående bom, og en signalmast her, og signalet viser rødt. Det er klart, at Monet har ville give sit indtryk af stemningen på banegården i begge sine billeder. Men mens det første ligesom bobler af optimisme, så er der en helt anden negativ stemning over det her billede.
Først og fremmest på grund af det store sorte skilt der, det røde advarselssignal, den tværgående bom hertil og ikke længere, synes det ligesom at sige. Dertil kommer den luften, der er fyldt med røg og damp i mærkelige farver. Sammen med de her mørke artefakter på jorden, kan det godt give associationer til en krigsskueplads, en by i ruiner efter et ødelæggende bombardement. Et meget negativt billede, synes jeg. Hvorfor fremtræder disse her billeder så forskellige? Ja, breve fra Monets hånd tyder på, at han op igennem 70'erne var blevet mere og mere ked af sin tilværelse ude i forstaden Argenteuil, hvor han boede med sin familie. Byen blev mere og mere en forstad til Paris. Befolkningstallet eksploderede. Bygninger, havneanlæg, fabrikker skød op som paddehatte. Lige over for hans hus var der ved at blive bygget jernstøberi. Freden var forbi, og dertil kom de stadig voksende mængder af affald fra Paris' kloakanlæg, som var ved at blive færdigbygget, og hvor affaldet blev ledt ud imod Argenteuil, hvor det blev spredt ud på markerne eller dumpet i floden. Stanken var forfærdelig, og det er derfor ikke mærkeligt, at det må have forekommet Monet mere og mere absurd at male smukke billeder fra Argenteuil, samtidig med, at han skulle male teknologifascinerede billeder fra Paris. Han valgte at flytte på landet og male åkander i stedet for. Og det er formodentlig grunden til, at de her billeder fremtræder så forskellige, som de er. Vi foretager et sidste gigantisk hop. Vi springer over Atlanterhavet endnu en gang, men går fra Paris i 1877 til New York-området i 1938, altså en periode på 60 år. I den periode er der naturligvis sket en kolossal teknologisk udvikling. Helt nye teknologier er kommet til. Den elektriske teknologi for eksempel. Men jernbaneteknologien fremtræder i grunden nogenlunde på samme måde i 1938, som den gjorde i 1877. Og derfor kan man undre sig over, at der er malere, der bliver ved med at interessere sig for at male denne teknologi, som jo er over 100 år gammel. En af de malere, som er fascineret af jernbaner hele sit liv, det er amerikaneren Edward Hopper. Og han har malet i dusinvis af billeder med jernbaner som del af motivet. Jeg har valgt en ud, som er karakteristisk for hans malerkunst. Compartment C, Car 293 fra 238, altså Coupé C, vogn 293. Vi ser en kupé, der er holdt i grønne farver. Vi ser en enlig dame, der er i fokus. Hun sidder der i sin smukke violette kjole med tilsvarende hat. Hun har lyst hår og røde læber, men hun virker ret utilnærmelig. Læg mærke til, at ansigtet ligesom er i skygge på grund af den her hatten. Hun sidder med korslagte ben, og hun sidder fordybet i sine bøger og blade. Hvor formund? Er det fordi, hun har vanskeligt ved at åbne sig for andre? Er det fordi, hun lever i et ægteskab, der efterhånden er blevet tomt og trist? Der er mange fortolkningsmuligheder, og sådan ønsker Hopper naturligvis også, at det skal være. Men én ting er sikkert, og det er, at billedet emmer af ensomhed. Det er en enlig dame, vi ser her. Det er ved at blive aften. Hvis vi kigger ud af kupévinduet, ser vi en flod i forgrunden, en bro med buer i mellemgrunden og en skov med himmel over i baggrunden. Toget er lige passeret broen. Skoven står mørk mod den lyse himmel. En perlerække af let gennemskuelige erotiske symboler. Men hun ser det ikke, eller hun vil ikke se det. For Hopper var det forbundet med store vanskeligheder at skabe de malerier, han gjorde, og som gjorde ham så kendt og elsket i sin samtid, og ikke mindre i eftertiden. Han havde ikke ret mange venner. Han levede bestemt ikke i noget lykkeligt ægteskab. Han havde tendens til depressioner, men alligevel formåede han at løfte sine problemer op på et almen plan, hvor den enkelte beskuer kan genkende noget af sig selv. Det er ikke mindst tilfældet
i de malerier, der har tog eller jernbaner som en del af motivet. I den bog, jeg startede med at fortælle om, har Dorte og jeg forsøgt at inddele alle de malerier, vi har analyseret i fire grupper, eller fire kategorier. Afhængig af malerens indstilling til, eller holdninger til, teknologi i sin samtid. Den første gruppe er en, hvor teknologien kun ses på som noget positivt. Den anden gruppe, hvor det kun fremtræder som noget negativt. Så er der en tredje, hvor vi både har positive og negative signaler. Og endelig en, hvor toget eller jernbanen kun optræder som kulisse. Og hvordan fordeler de malerier, vi har set sig så i disse kategorier? Det vil jeg nu lige vise, men straks gør det forbehold, at naturligvis kan sådan en kategorisering ikke på nogen måde indfange disse kunstværkers enorme kompleksitet. Men det kan, jeg tror alligevel, det kan være umagen værd at gøre det. Tager vi først gasbilledet der, så er der ikke nogen tvivl. Dette billede viser, at teknologien er det, der driver udviklingen, og der er ikke noget som helst negativt ved teknologien. Det er en klar nummer etter, altså kun positiv. Den næste, eller de næste, Claude Monets malerier, udsender klare, tvetydige signaler fra banegården i Paris. Så dem vil vi helt klart anbringe hernede i kategori 3. Hoppers billede. Ja, teknologien er ikke skildret som hverken som skræmmende eller som noget beundringsværdigt. Det er bare en kulisse omkring en fortælling, og Hoppers fortælling drejer sig i basalt set kun om at skildre det enkelte menneskes basale ensomhed i den moderne verden. Så vi anbringer Hopper hernede. Og så er der det sidste, som i virkeligheden var det, jeg talte om først. Turners billede, Rain, Steam and Speed. Jeg argumenterede for, at jeg synes, den skal anbringes i kategori 1. Det er, efter min mening, et billede, som først og fremmest er en hyldest til jernbaneingeniøren, eller i hvert fald til den moderne teknologi på hans tid. Men jeg erkender, at der er andre, man kan sagtens komme med mange andre fortolkninger, og det er der også andre, der har gjort. Så man kan sagtens argumentere for, at den skal være nede i kategorien 3, med både positiv og negativ. Der er sågar en enkelt fransk anmelder, Gautier, som i 1877 sagde, jamen det her, det er faktisk et dommedagsbillede. Og han så lokomotivet der som det store dyr i åbenbaringen. Det er klart, hvis man går ind på sådan en fortolkning, så kan man argumentere for, at den hører hjemme i kategori 2. Så, men sådan er det med al god kunst, at man kan fortolke det på mange forskellige måder, og det er godt, det er sådan.